Tag et stykke af Køge med dig hjem. I Køgeområdet finder du mange lækre specialbutikker og gårdbutikker, som sælger varer af god kvalitet og gode råvarer. I flere butikkerne kan du desuden købe varer af egen produktion, for eksempel her hos Gartneri Toftegård, hvor vi står i drivhuset nu. Fra deres store, hyggelige drivhuse dyrker og sælger de 60 forskellige sorter af chiliplanter, 100 forskellige tomatsorter og 250 forskellige krydderurter, eksotiske grøntsager og spiselige blomster. Så der er rigeligt af plantesorter, du kan gå på opdagelse i. Et andet lækkert eksempel på en butik i Køgeområdet, som producerer egne varer, er Fru Hansens Chokolade. Her fremstiller de eksklusive håndlavede chokolader på den gammeldags måde og altid med fokus på råvarerne. Så er du til shopping med fokus på specialvarer, har vi i Køgeområdet et stort udvalg af lækre specialbutikker og gårdbutikker med alt, hvad hjertet begærer, og hvor varerne er produceret med fokus på kvalitet og gode råvarer. Her er lækkerier til både store og små. Du kan læse mere om lokale varer og specialbutikker i Køge på Visit Køges hjemmeside.